Velkommen til Fabelfeber. Korte og skøre historier til små ører. Og velkommen til Fabelfeber endnu en gang. Og vi er simpelthen bare så glade for, at I lytter med derude. Og vi vil da gerne lige bruge lejligheden til at sige tusind tak for alle de der medaljer, vi har fået, ikke? Dem er vi rigtig glade for, er vi ikke det? Jo. Hvor glad er du for de der medaljer? 1000 glad. 1000 glad. Ja, det kender jeg godt. I dag der skal vi høre en fuldstændig mærkelig historie om en ged. En guldged. En guldged. Okay, er du klar? Ja. Okay, så lad os gøre det. Der var engang en dreng, der hed Ronny. Han var 10 år gammel, og han gik på Tjuhatu-skolen. En dag, da han skulle i skole, der gik han og hørte musik i ørerne, og han hørte sådan noget mega god musik, sådan noget rockmusik. Han elskede det bare. Pludselig så kom han over til en mark. Ja, der var faktisk rigtig mange marker, lige der hvor Ronny han boede. Det var også en af grundene til, at næsten alle drengene i byen, de blev kaldt for mark. For det var bare så enkelt og nemt. Nå, men Ronny han stod altså og kiggede ud over marken, og så han en kanin, der stod og gnaskede på en fransk hotdog. Hvad glor du på? Sagde kaninen. Er det fordi du godt kan lide, at jeg godt kan lide at spise fransk hotdog med marmelade, eller hvad er dit problem egentlig? Hvad? Ronny, han rystede på hovedet, og så gik han videre. Det var godt nok en lidt skræmmende kanin, den der. Lige pludselig, så kiggede han ud over marken. Hvad var det, der stak op af jorden? Der stak et eller andet op. Hvad var det? Var det et ben, eller hvad er det for noget? Så gik han derover. Ronny, han havde i tasken sådan en lille gravemaskine, han havde fået i julegave. Han tog den op af tasket, og så pustede han den op med en kompressor, som han også havde med i tasken. Men for at få strøm til kompressoren, så måtte han lige løbe hjem, og så måtte han sætte strøm i stikkontakten. Og så lagde han ellers en ledning på 1,5 kilometer ud til marken, så han kunne få gravemaskinen i gang. Nu var den sat til, og Ronny han begyndte at grave. Lige pludselig, så fandt han ud af, hvad det var, der lå nede i jorden. Det var en ged, der lå dernede. En guldged. What? Hvor er det bare mærkeligt. Er det ikke det? Så sagde han, hvad hedder du, ged? Så sagde geden, jeg hedder Guldged. Nå, det var da et mærkeligt navn, svarede Ronny så. Om det er faktisk ikke helt rigtigt. Jeg hedder faktisk Karsten, men alle kalder mig for Guldgeden, fordi jeg er fuldstændig gylden. Prøv lige at kigge på min pels. Den er fuldstændig gylden, den er mega lækker. Og det er ægte guld, jeg er på. Prøv lige at kigge. Det er mega lækkert. Så sagde Ronny, okay, men hvad kan man egentlig med det? Jamen, man kan noget ret smart. Fordi hvis du gnider på mit lår, og samtidig så siger du, kiku, kiku, kuliku, så får man 10 guldmønter, jeg spytter ud af munden. Så sagde Ronny, det tror jeg ikke på. Tror du på det? Ja. Mhm. Så gik Ronny over til geden og gned den på låret, og så råbte han, kiku, kiku, kuliku. Og ved du, hvad der så skete? Der fløj guldmønter ud af gedens mund. Ej, det var da besynderligt. Ronny syntes også, det var sjovt, så han gned på gedens lår. Han gned, så det nærmest brændte på geden, og skreg, kiku, kiku, kuliku. Der fløj guldmønter ud af gedens mund, og så lavede den et bjerg med guldmønter. Hvad skal jeg bruge dem til? Hvor kan man egentlig betale med dem? Kan jeg bruge dem i legetøjsbutikken, tænkte Ronny. Ronny tog alle guldmønterne og kom dem ned i en blå mavetaske, som Ronny altid bar på maven. Han tog ned til Smeltesøren nede i hovedgaden. Ja, Smeltesøren, det var sådan en forretning, der kunne smelte alt om. Smeltesøren, han havde faktisk lige smeltet en lastbil om til en tro kopi af Gurlgris, der stod nede i midten af rundkørslen. Han var ret vild, ham Søren. Og så talte han kun slovensk, selvom han var dansk. Meget mærkeligt, men han synes bare, det lød så fedt, når man talte slovensk.
Ronny kom ind, og så spurgte han så Søren, om han kunne smelte guldmønterne om til noget andet. Og Søren han sagde så, han kunne da nemt smelte den om til en cykel af guld. Eller som han sagde på slovensk, Lako ga spremenen vislatko. Det var da en god idé. Så det gjorde Smeltesøren så. Nu havde Ronny lige pludselig fået en cykel af guld. Og han var blevet bedste venner med en ged, der også var lavet af guld. Ej, hvor var det bare en vild og herlig dag. De hyggede sig rigtig meget og drak kakao og spillede spil og farvede parykker. Ved du, hvad det bedste var? Nej. Ronny havde fået en mega fed cykel, han kunne blære sig med, der var lavet af guld. Kunne du godt tænke dig sådan en cykel af guld? Jeg vil gerne hellere have en cykel med regnbue på. Okay, det kan jeg da godt forstå. Nå, og det var historien om Guldgeden. Om guldgeden. Hvad synes du om den historie? Den var ret sjov. Far, kan du gøre en til? Vil du høre en historie mere? Ja. Hvad skal den næste historie handle om, synes du? Radiatorkatten. Radiatorkatten. Okay, lad os se på det. Det var Fabelfeber i denne omgang. Jeg glæder mig til, at vi lyttes ved igen. Hej så længe.